Playerhead vil gerne præsentere Paradise Hotel. Goddag og velkommen til Paradise Hotel. Jeg er Ibi. I dette afsnit af Paradise Hotel kommer der 2 nye deltagere i. Og vi vil se, hvordan det er. Margrethe, jeg vil fortælle dig noget. Jeg var sammen med Delilah i går. Hvad siger du til mig? Jeg tror, det er nok kørende! Jeg går! Kan du lige bede de andre om at samle sig? Vi skal se en video. Kom. Bernard og Delilah! Kom nu! Vi skal samles! Så er det altså bare fedt, mand. Der kommer 2 nye på Paradise. Altså, Bernard, det er lige skide godt. Hvad var det, du sagde? Der kommer 2 nye på Paradise! Ej, hvor fedt! Ej, jeg håber bare, vi bliver sådan nogle totalt perleveninder, mand. Ja. Girls, videoen starter nu. Jeg hedder Tina Thea, og jeg kommer fra Aarhus, der er lidt af Jylland. Jeg holder af cocktailsølser og god musik. Og jeg synger gospel, hvis du kan høre det. Hej så alle sammen. Jeg hedder Karina K. Men de fleste kalder mig bare Karna K. Jeg bor i København. Jeg vil godt til Sjælland, ikke? Det er faktisk Danmarks hovedstad, tror jeg nok. Men det bedste, jeg kan lide mig selv, det er nok mine øjne og mit smil. Jeg tror også, det er det, fyrene lægger mest mærke til. Men altså, jeg elsker fyre. Det kan også være, at vi kan være lidt sammen sådan vægen. For i hvert fald lige en tur der, tror jeg. Nu vil jeg præsentere deltagerne for et afsnit Jump og Bump. Deltagerne lægger sig på en række nede ved jorden. En af deltagerne skal så hoppe over de andre. Den, som bliver trådt på, og der må kun trædes på én per deltager. Den person har fået en stemme til at ryge ud. Jeg ved bare, at der er ingen, der vil træde på mig. Jeg er jo lækker, jeg ikke også? Og den eneste dreng tilbage. Jeg har bare totalt meget tænkt mig at træde på Bernard, men han var så meget utro, og jeg var pisse sur, mand. Ready? Der er ingen, der vil træde på mig. No! Det stemmer ud! Ja, altså. Jeg har jo hørt, at Bernard, han har været i seng med 2. Så jeg ved ikke, om han også skal gøre det med mig. Jeg tror, jeg tager den der i omstående indtil videre. Så. Og sådan blev Bernard smidt ud af dette afsnit af Paradise Hotel.
næste afsnit. Godt. Ja.